Ja. Hvad så YouTube? Jeg vil godt vise jer, hvordan man laver en forlæns salto og baglæns og værmøl og alt muligt. Og der er en kameramand, der siger, hvad jeg skal lave. Så I skal bare kigge på mig. Ikke have bare den grim. Så hvad skal jeg lave? Baglæns. Ja, okay. Baglæns, forlæns. Jeg ved ikke, om jeg lige kan. Jeg prøver. Ryg. Hvad? Ryg. Okay. Værmøl. Hvad skal du? Forlæns. Prøv forlæns, baglæns. Det kan jeg ikke. Jo, kom nu. Du var tæt på. Det var det. Ej, ikke så meget. Hvad nu? Er vi færdige? Ja. Husk at... Please surprise.